leder som sagt efter Emilie Meng, 17 år, 168 cm høj. Jeg var 17, da det skete. Jeg fyldte 18 om 3 uger, så det skulle selvfølgelig fejres. Det havde været en rigtig hyggelig bytur. Det havde været i Slagelse. Klokken var faktisk ret mange, da vi kom hjem. Det var lidt i 4 om morgenen. Jeg var ret udmattet. Pigerne gad godt at tage en taxa hjem. Jeg gad egentlig ikke, så jeg bare gik hjem. Jeg skulle bare fortsætte af den samme stil. Så det var noget, jeg lige kunne overskue. Jeg havde gået den vej 1000 gange før. Min telefon gik død i toget, så det var en ret stille tur den aften. Hej Marie. Hej Carla. Vi er pigerne på sporet. I dag skal vi dykke ned i Emilie Meng-sagen. Hvad skete der, den nat hun forsvandt? Hej og velkommen til Pigerne på sporet. I dag skal vi tale om en sag, som har påvirket rigtig mange mennesker i Danmark. Den handler om Emilie Meng, en 17-årig pige, som forsvandt sporløst en sommermorgen i 2016. Ja. Det er jo en sag, vi begge har tænkt meget over. Den er både hyggelig og virkelig, virkelig trist. Det var jo en helt almindelig pige, som os. Og det hele begyndte jo med, at hun havde været i byen med hendes veninder. Ja. Det var natten til den 10. juli i 2016. Hun havde været i byen i Slagelse med 2 veninder. De tog toget hjem og stod af på Korsør station klokken lidt over 4 om morgenen. Veninderne sagde farvel, og Emilie begyndte at gå hjem alene. Det var en tur, noget gået før. Kun omkring 10 minutter, men den her gang kom hun aldrig hjem. Hendes familie blev jo hurtigt urolige. Ja, selvfølgelig. Det var noget med, at hun gik i kirke hver søndag, og hun mødte altså ikke op den her søndag. Og det er jo meget unormalt, sagde præsten faktisk af Emilie. Om søndagen begyndte folk faktisk allerede at lede efter hende, men politiet troede ikke, at der var sket noget kriminelt. Nej, de troede jo egentlig, at hun havde kærestesorg og var taget til København eller et eller andet. De tænkte jo, at hun var stukket af, som sagt, eller var sammen med nogen. Men hendes forældre vidste, at det ikke lignede hende. Hun ville aldrig bare forsvinde jo. Uden at sige noget. Ja. Så familien og vennerne gik faktisk selv i gang. Ja. De lavede opslag på sociale medier, Ja. hængte plakater op og ledte over alt i området, men der var ingen spor. Det var som om hun bare var forsvundet ud i den blå luft. Ja, men så mente politiet jo faktisk, at de har set aktivitet på hendes Facebook. Nå? Men meget hurtigt viste det sig så, at det ikke var hende alligevel. Dagene går, ugerne går jo. Men Emilie er jo stadig væk. Hendes venner og familie leder videre. Ja. Hele Korsør begynder faktisk at tale om det, fordi hun var jo et kendt ansigt i Korsør. Og heldigvis senere resten af landet. Ja, det blev rigtig, rigtig stort, faktisk. Ja. Og sådan så stort, at folk deler billeder og opslag på sociale medier. Og det var også bare rigtig rart egentlig. Kæmpe hjælp. Ja. De hænger plakater op i gaderne, og flere frivillige hjælper med at søge i skove og flere steder ved parker og ved vandet. Men der er stadig ingen spor. Man skulle jo lidt tro, at politiet ville sætte alt inde på at finde hende. Fordi det var en ung pige, meget udsat måske. Ja. Men sådan gik det jo ikke, desværre. Ja. Politiet troede jo i starten, at Emilie bare var stukket af, fundet sammen med nogen. Eller, så sagde de jo, det skal jo for unge, at de lige tager en pause, men... Ja, at de bare lige sådan skal væk. Ja. Men stadig. Men sådan var det altså ikke. Nej. Men Emilies familie sagde hele tiden, at det ikke passede. Og så synes jeg egentlig også, at politiet skal tage det mere seriøst, når familien siger... De skal virkelig tage det til sig, det her. Men det har de også lært heldigvis. Hun plejede altid at sige, hvor hun var. Hun plejede at komme hjem. De kendte hende, og de vidste, at noget var galt. Der var jo overvågningskamera ved stationen. Ja.
De kunne måske have vist, hvor Emilie gik hen den nat. Men politiet hentede ikke optagelserne. Og de bliver jo slettet efter automatisk bliver de jo slettet efter nogle dage. Der skal de bare være hurtigere der. Ja. Altså, det er næsten det første, de skal se efter. Mm. Ja, og det er jo en ting, folk faktisk stadig vrede over, at politiet ikke fandt de her optagelser i tide, fordi det kunne seriøst have ændret alt, hvis de havde fundet et billede af en bil. Virkelig. Eller, ja. Altså, Emilies forsvinden blev jo ved med at fylde. Ikke kun i Korsør, men også i Danmark. Ja. Folk blev faktisk ret utrygge. Ja, også ved at være i Korsør, fordi hvem ved, om også bare at han være var i på Danmark. frifod. Også bare at være i Danmark, ikke? Mm. Altså sådan vide, okay shit, det skal også i Danmark, folk bliver kidnappet. Det er ikke kun i USA og alle de der andre store lande. Ja, præcis. Der kom faktisk mange teorier. Folk skrev i Facebook-grupper. Nogle mente, at Emilie var blevet kidnappet. Ja. Andre troede, at hun måske stadig var i live. Måske gemte hun sig et sted. Ja, men det er også bare masser af historier, der kan gøre familien bange. Ja. At fremmede sidder og skriver teorier om, hvad der sker med deres datter. Men de håber altså stadig. Ja. Som sagt, folk begynder jo at gætte. Der går jo rygter i Korsør og på nettet. Der taler folk om, at Emilie er blevet kidnappet måske, at en fremmed har taget hende ind i hendes bil. Godt tænkt. Eller der var nogen, der havde ventet på hende, altså en stalker. Hun var jo ikke helt grim. Hun var en smuk og ung pige. Ja. Det var hun. Det er en uhyggelig tanke, men også en, der måske giver mening. Altså det der med, at der måske er en, der har set hende der gå ud, at ikke vil med pigerne der med taxaen. Og så. Der er også det der med, at hun er meget udsat. En lidt halvfuld pige, 4 om morgenen. Ingen mennesker på en togstation. Præcis. I Korsør. Ja, klokken er altså 4 om morgenen midt om sommeren. Ja. Gaderne er tomme, og folk sover. Hvis nogen ville gøre hende fortræd, så var det altså det perfekte tidspunkt. Ja. Man begynder jo at lidt forestille sig, hvad der er sket. Nogen kører op på siden af hende. En bil, der med tonede ruder. En person, der spørger om vej eller tilbyder et lift. Og Emilie måske er lidt træt efter en bytur og siger ja. Men altså, det jeg tror, det er, at der er en mand, der egentlig bare er lidt crazy i hovedet. Og at se en ung pige, tænkte hun var rimelig flot og et nemt offer. Og så måske har påkørt hende på en eller anden måde. Ja, så måske ikke er nået til stien overhovedet. Ja. Måske, jeg ved det ikke. Ja, men altså det kunne være et rigtig godt gæt. Men jeg har jo også hørt, at der var faktisk en dame, den sommernat der, klokken 4 om morgenen, der var faktisk en dame, der overvejer at tilbyde hende et lift. Virkelig? Ja, men hun kommer altså fra det. Og så prøver at overveje, at hvor uhyggeligt det er, at hun måske kunne have reddet hendes liv. Ja, det er også lidt nederen at leve med resten af sit liv. Og have en går med bagtanke om det. Ja. Hendes familie hænger jo fast i håbet om, at hun stadig er i live. Selvfølgelig, man skal håbe. Ja. Måske bliver hun holdt fanget et sted. Der er jo historier fra andre lande, hvor forsvundne piger bliver fundet i live år senere. Ja, de tænker, måske bliver hun også fundet. Måske en dag ringer hun bare og siger, hun er okay. At hun var bange, at hun ikke kunne finde hjem. Måske hun har gjort noget dumt i byen. Ja, og så har hun fortrudt det, og så skulle hun væk fra problemerne. Ja. Men det er også svært at holde fast i et håb, når tiden går. Efter en måned, 2 måneder, 3 måneder. Hvad gør man, når ens barn er væk? Og ingen vil eller kan rigtig hjælpe. Man bliver nødt til at fortsætte, og det gjorde familien altså. Ja. De lavede deres egen eftersøgning. Man bliver nødt til at fortsætte, og det gjorde familien altså. Samtidig begyndte medierne at dække sagen mere og mere. TV2, DR, Ekstrabladet. De skrev alle sammen om Emilie. Hun blev pigen, der forsvandt. Et kendt ansigt, et navn, alle kendte. Ja. Og det skabte også et pres på politiet, heldigvis. Folk begynder at spørge, hvorfor er der stadig ikke nogen mistænkte? Hvorfor bliver der ikke gjort mere? Politiet svarede, at de arbejdede på sagen, men det var svært. Der var ikke meget at gå efter. Ingen overvågningsbilleder, ingen øjenvidner, ingen spor. Så folk begyndte jo heldigvis selv at undersøge sagen.
I en Facebook-gruppe blev der lavet kort over, hvor Emilie sidst blev set. Folk skrev som: jeg kørte den vej den nat. Jeg hørte noget mærkeligt. Jeg så en bil, jeg aldrig har set før. Mange mente, at politiet ikke lyttede nok. Det synes vi heller ikke, eller det synes jeg i hvert fald heller ikke. Det er for dårligt. Ja. At de havde fejlet helt fra starten af. Vi er altså nu i december 2016. Det er snart et halvt år siden Emilie forsvandt. Der er stadig ingen svar, ingen anholdelser, ingen beviser. Men juleaften, den 24. december, sker der noget. En mand er ude at lufte sin hund ved en sø, tæt på Borup. Mange kilometer fra Korsør. Det er koldt, stille. Alt er dækket i renfrost. Men noget fanger hundens opmærksomhed. Noget i vandkanten. Manden ringer til politiet, og kort tid efter bekræftes det. Det, som alle har frygtet i næsten 6 måneder. Det var Emilie. Hun har været død i lang tid. Hun har ikke været i nærheden af hjem. Hun er blevet ført væk, langt væk. Nogen har slået hende ihjel og skjult hende, langt ude fra naturen. Som om hun ikke betød noget. Men det gjorde hun. Altså. Ja, Hun betød alt Ja. for sin familie, for sine venner. Selvom vi ikke kendte hende, så betød hun altså også noget for hele Danmark. Ja, virkelig. Og det er det, vi har tænkt allermest over. Når folk fortæller den her historie, er det bare ikke en kriminalsag. Det er en menneskelig tragedie. Et stort, mørkt hul. Nå Marie, nu har vi altså taget den her sag op sådan på bedste måde. Ja. Hvordan synes du, det har været at snakke om det her emne? Altså, det er jo en meget, meget trist sag og historie, der er om den pige, som kunne lige så godt være alle os andre. Mm. Men jeg synes egentlig, at hele Danmark, og især politiet, har lært noget af den her sag. Det synes jeg også. Ja. Altså virkelig, jeg tror politiet har virkelig Fået så en skideball over den her og sag. hængt op i sig selv efter det her, og Ja. virkelig, Men det var det hele for pigerne på sporet. Dette var afsnit 116. Tusind tak, fordi I lyttede med.